Velkommen til denne tekniske guide om Asus Zenbook UP5302Z. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Asus Zenbook UP5302Z slet ikke tænder, kan det være en frustrerende oplevelse. Dette symptom kan skyldes flere årsager, som en defekt strømforsyning, problemer med batteriet eller endda interne hardwarefejl. Hvis du ikke får det repareret i tide, kan det føre til yderligere skader på enheden, hvilket kan blive dyrere at reparere. For at udføre reparationen har du brug for et par grundlæggende værktøjer, en stjernes kronerugetrækker, en flads kronerugetrækker, en pincet, en antistatisk håndledsrem og et nyt batteri, hvis det er nødvendigt. Først skal vi åbne enheden. Start med at fjerne S-kroneruerne fra bunden af din Zenbook. Brug stjernes kronerugetrækkeren til at løsne S-kroneruerne, og vær forsigtig med ikke at tabe dem. Når S-kroneruerne er fjernet, brug den flade S-kronerugetrækker til at skille kabinettet fra hinanden. Vær opmærksom på, at der kan være clips, der holder kabinettet sammen, så vær blid for ikke at beskadige dem. Når du har åbnet enheden, skal du se efter batteriet, som ofte er en årsag til, at enheden ikke tænder. Undersøg batteriet for tegn på svulst eller skader. Hvis det ser mistænkeligt ud, skal du frakoble det ved at løsne S-kroneruerne og forsigtigt trække det ud. Når batteriet er fjernet, er det tid til at installere det nye. Placer det nye batteri på samme sted som det gamle og S-kronerue det fast. Sørg for, at alle kabler er korrekt tilsluttet, og at der ikke er nogen løse forbindelser. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er sat sammen igen, skal du lukke kabinettet og S-kronerue det fast. Tænd enheden og se, om den fungerer. Hvis din Zenbook stadig ikke tænder, kan der være andre problemer, som kronerever Professionel hjælpe. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at sørge for, at din enhed altid er opdateret med den nyeste software. Desuden skal du regelmæssigt kontrollere batteriets tilstand, undgå af overophedning ved at holde laptoppen på en hård, jævn overflade. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.